er langt fra en sandwich til en kage. Jeg tænker især på ikke noget bestemt. Det var noget af det min gamle ven han altid sagde. Og resten har jeg i mellemtiden glemt. Der er ikke mange af de gamle folk tilbage. Og dem der er, synes de har det særligt slemt. De sidder fast mellem en sandwich og en kage. Og enige om at de ikke har det nemt. Hvor vi troede vi var lige og havde samme chance for succes. Der var ingen grænser for hvad vi kunne blive, hvis ellers vi kunne definere det. Vi troede vi kunne eksistere sammen i en eller anden form for enighed. Men der var æbler der faldt for tæt på stammen til at det kunne blive en virkelig mulighed.